Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Jeg er jeres vært, Nikolaj Wachmann, og med mig til den her episode, hvor vi skal analysere Clash at the Castle fra Glasgow i Skotland. Chaos, velkommen. Mange tak. Er du klar til at snakke om Clash at the Castle? Hvad er din sådan umiddelbare indtryk af det her show? Jamen, jeg ved sgu ikke, hvad min umiddelbare reaktion er. Altså, der var lidt overraskelse, og det var vel sådan lige det, jeg synes, der har overskriften. Ja, ellers synes jeg faktisk, det var et ganske udmærket show. Jamen, jeg kan fornemme, at du er ikke helt op at ringe på det her show. Nej, men altså, jeg synes ikke sådan, der var noget særligt som sådan. Altså, jeg synes ikke, det var dårligt, men altså, det er det niveau, de leverer på lige for tiden, WWE. Altså, jeg kan ikke sige noget dårligt om det. Igen, tiden passer mig perfekt med, at man kan nå at se det. Der er ikke så mange kampe. Så ja, jeg har egentlig ikke noget sådan negativt, men altså, heller ikke sådan noget, jeg sidder og tænker, wow, det er helt vildt fedt, eller noget. Nej, men det tror jeg, vi kommer lidt tilbage til, fordi der er jo rigtig mange, der har været har rost det her til skyerne, og jeg har lidt på en fornemmelse, at igen, hvis jeg skal sige det, så var publikum jo helt op ringe mere end en forstand. Det er åbenbart blevet det nye hit med, at de skal gerne måle, hvor mange decibel publikum larmer på. Det var i hvert fald flere gange under show, kunne man se det nede i venstre hjørne dukke op. Ja, eller godt mærke til det også. Altså det, ja, det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal bruge til. Altså, man kan jo godt høre, om publikum er med eller ej. Og jeg var ikke meget i tvivl om, at det skotske publikum ville være med, fordi det er altid et godt publikum. Det er det uden tvivl. Det kender du jo også, Kim. Og jeg synes, jeg har jo hørt, vi har jo snakket lidt om de her kampe, inden vi optager her til aften. Og der er jo et par ting og et par wrestler, som vi, når vi kommer til de kampe, skal grave lidt dybere ned i, for du har jo et, i hvert fald et indgående kendskab til nogle af dem. Men det synes jeg, at vi skal lade publikum summe lidt over her, og så skal vi direkte ud i kartets første kamp. En I Quit match mellem AJ Styles og The Champ, Cody Rhodes. Og her er det måske vigtigt, der har ikke været synderligt meget build-up, og dog der har været en retirement-annoncering fra den gode AJ Styles, som valgte at lave en fin copycat af den gode Mark Henry. Det er der vist ikke nogen tvivl om, at det var en ganske god kopi af det. Så det var for ligesom at snyde Cody Rhodes ind i den her kamp en gang til. Kim, to spørgsmål, jeg har til dig. Et, var det den rigtige kamp at starte kartet med, og leve den her op til det, du forventer af en hardcore-I Quit match? Altså, jeg har det jo sådan, hvis der skal være de der to world title kampe, og ja, der er jo ingen tvivl om, at det burde i hvert fald være Drew McIntyres kamp, der burde være main eventen. For det er jo nok ligesom den, folk er kommet for at se på det her show, ikke? Så jeg tænker, jamen, altså, jeg er ikke så vild med, at man ligger en I Quit-kamp som åbningskamp, men WWE har jo efterhånden gjort det nogle gange med, at de faktisk ligger ud med en vild kamp, og så ligesom ligger niveauet for showet på den måde. Så hvis man kan holde niveauet efter sådan en kamp, jamen, og jeg synes, en I Quit-kamp har en tendens til, at godt kan blive lidt kedelig, men altså, jeg synes egentlig, de gjorde det fint. Jeg synes ikke, det var lige så god som deres første kamp, men en fin kamp. Jeg synes, slutningen var lidt fæsen. Jamen, det tror jeg også, der er flere, der er enige med dig i, Kim. Men hvad var det for nogle momenter i den her kamp? Fordi der sker jo rigtig meget, og der er et par gode spots, der er et par mindre gode ting. Hvad fungerede, og hvad fungerede ikke? Jamen, altså, jeg synes, der var rigtig meget, der fungerede. Jeg synes, man kan tydeligt se, at de kan finde ud af at arbejde sammen, de to her. Det er to professionelle. Ja, det er jo selvfølgelig noget, de er i WWE, det er jeg godt klar. Men altså, men det er to rigtig gode wrestlere, som er gode til at arbejde sammen. Det er der ingen tvivl om. Og de tager også et par vilde bombs og sådan noget. Men jeg synes helt ikke, synes, når man tænker en I Quit-kamp, så tænker jeg måske lidt mere brutal. Jeg synes måske ikke, den var. Jo, altså, den var da brutal, men altså,
hvad skal man sige, det var sådan lidt brutal på den wrestling-agtige måde. Den virkede ikke, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Altså, den virkede ikke brutal for mig, men egentlig kunne, altså, var der jo brutale ting i den. Men jeg synes, det var sådan lidt for meget wrestling-brutalitet, i stedet for, det var lidt mere naturlig brutalitet. Okay, ja, men en interessant vinkel, fordi hvis jeg skal prøve at ligesom løfte den lidt op og kigge på, hvad var det, jeg lagde mærke til her, så synes jeg, at en af de ting, jeg synes, der er positivt for Cody, det er det samspil, der var mellem Cody Rhodes og AJ Styles, og Cody Rhodes, Mama Rhodes, som hun jo også er blevet døbt nu. Hun havde jo faktisk en ganske fin rolle i den her kamp, og det fungerede egentlig ganske udmærket. AJ Styles var derude et par gange, Cody Rhodes fik også et nik fra hende, da han skulle til at gøre noget slemt ved AJ Styles. Så der var jo sådan en rolle, hun fik. Men Cody Rhodes er jo ikke en wrestler, synes jeg, som er egentlig skabt til en I quit hardcore kamp. Fordi han er jo en rigtig dygtig, som du selv siger, Kim. Det var en god wrestling I quit kamp. Der var jo en masse gode ting for Cody her, synes jeg. Crossroads på stolen. Vi fik håndjernet, hvor han først blev lænket fast efterfølgende, blev det brugt som en finisher, der hvor, og det kan jeg godt følge dig lidt i, fordi det er jo sådan, skal man købe ind på det der med, han står med den der stol over hovedet, eller ikke stol, sorry, en del af den her ståltrappe, og vil kaste ned på ham, og han så siger, I quit. Det er jo momentet, hvor det er, det er jo det moment, der skal være med til Kim, at sige, det her, det er kulminationen på det, de har bygget op til. Og det er måske... Problemet for mig er lidt, at jeg synes jo bare, man har set folk blive slået med den her trap så mange gange, og de er jo ikke ligefrem døde af det eller noget, eller altså, de har jo kunne overleve det. Jeg kan selvfølgelig også se, at der er ikke så mange, der måske har været låst fast med håndjern, men ja, jeg ved det ikke. Altså, jeg synes det fik AJ Styles til at se en lille smule svag ud. Ja, fordi AJ Styles skulle jo egentlig også komme ud, kan man sige, på den anden side af den her, alt efter jo, hvad planen er, uden, kan man sige, for store skrammer. Altså både i forhold til sit renommé, i forhold til at stadigvæk kunne være en spiller, du kan, eller en wrestler, du kan sætte ind i en hvilken som helst type af kamp. Og der er det rigtigt nok, AJ Styles kommer ikke helt rigtigt ud af den. Jeg er egentlig ikke enig med dig i, at han kommer svagere ud af den. Jeg synes, han ser fornuftigt ud. Det, der gør problemet her, det er slutningen, hvor han så, det overskygger lidt egentlig det andet, hvor jeg egentlig synes, AJ Styles kommer godt ind. Der er et par momenter, hvor de begge to står og shake og så videre, og så er der også blod for begge vedkommende. Men vi mangler det der øjeblik, Kim, som er med til at løfte nogle af de helt store hardcore-kampe op på et fedt niveau. Den her kommer ikke derop. Jeg synes, når man har en I Quit-kamp, så er det jo vigtigt, at man tvinger modstanderen til at give op. Som der, det skal virke som om, det her, der er bare ikke noget, han kan gøre. Der er intet, han kan gøre her. Altså, jeg havde en rigtig god I Quit-match op i Göteborg en gang mod en, der hedder Steinbolt. Og det var simpelthen bare, altså, vi tævede også hinanden sønder sammen. Men selve slutningssekvensen, det var simpelthen, hvor han blev låst fast i en camel clutch, men hvor jeg så havde en kendo-stik presset ind i munden på ham, ikke, og så låst fast med min egen arm, ikke, altså, hvor det virkelig ser brutalt ud, og man ligesom kan se, jamen, han kan ikke komme ud. Han har fået alle de her tæv, nu sidder han fast, der er ikke andet at gøre, vel. Altså, det er ligesom det, jeg synes, der er vigtigt, at man får bygget op til sådan noget. Jeg synes, det er sådan lidt fæsen at give op, inden man er blevet ramt af noget. Ja, og det er jo det, der er vigtigt i sådan en kamp, det er at skabe øjeblikket, det er at skabe I quit øjeblikket, og det bliver ikke skabt her. Og det gør jo, som du selv er inde på, Kim, den her kamp bliver overstrålet af deres første kamp, som var på et andet niveau. Den ja, og, jeg tror, bedre. Og igen, det er jo ikke fordi, altså selve kampen op til, synes jeg, men jeg tror, hvis slutningen havde været god også, så tror jeg så også lige, kampen var, du ved, den har lige fået et ekstra tand til, at man har sagt, okay, den her kamp var også rigtig fed. Men ja, jeg synes, at jeg mistede lidt på slutningen. Også igen det, man vidste jo, at Cody altså ikke ville tabe. Altså, der var jo på ingen måde, at man kan forestille sig, at Cody Rhodes ville sige, I quit, vel? Altså. Men derfor er det jo også det mere vigtigt, Kim. Når vi sidder som store orakler, det kan vi jo godt selv kalde os. Nu bankede vi jo de der ynkelige nordmænd fra Bjørn er bedst endnu en gang.
Så Ja, det er men der ikke nogen grund det er til. jo bare, det er jo bare det, vi gør jo, det kan man Det er jo jo, godt det er jo sige. sådan, det er. Ja. Så er det jo også vigtigt, Kim, netop opbygningen, selve kampen. Og der var nogle momenter, men den blev bygget ikke op mod slutningen. Fordi det der med, at du kommer et par sæt håndjern i spil, det er ikke ligesom med til, at AJ Styles er låst fast. Han var ikke låst fast med begge hænder, vel? Altså, han sad jo ikke med Nej, hænderne om. og så synes jeg også, det giver ikke rigtig nogen mening, at da Cody havde håndjern på, når mor nu var involveret i kampen, hvorfor fanden gik AJ Styles så ikke bare hen og sagde til Cody, nu går jeg ud og pander din mor med den her stol. Hvis du ikke siger, I quit nu, så ryger hun lige direkte i gulvet, for du kan ikke gøre en skid. Ja, Men præcis. han lå ham bare ligge og lalle rundt og kom ud af håndjern. Og sådan. Jeg synes, den der slutning, den var lidt, den gav ikke rigtig mening ind i mit hoved. Nej, og det er jo også det, Kim, og det, jeg tror egentlig for, at vi nu har vi kørt godt rundt i det, der er ikke nogen tvivl om, vi er en lille smule skuffet over den her kamp begge to. Uenigheden består i, hvordan AJ Styles kommer ud af kampen. Men jeg synes lige, vi mangler et moment, inden vi kan runde den helt af. Det er, hvordan kommer Cody ud af den her kamp? Kommer han til at se bedre ud? Har det ikke nogen ændring på Codys status, eller er dårligere? Altså, jeg ved ikke, om der er nogen ændring på Cody status. Jeg synes, den er så høj lige for tiden, så den bliver svær ligesom at komme højere op. Altså, for at Cody skal komme endnu højere op, jamen, så skal han have en kamp med The Rock eller Roman igen, hvor han ligesom viser noget mere. Men altså, jeg synes, altså, jeg ved jo, du har ikke er så vild med Codys title reign her, men altså, jeg synes jo egentlig, de gør det ganske glimrende, fordi lige meget hvem du har puttet Cody op imod her, de første par titelforsvar, der ved man godt, Cody ikke taber. Så synes jeg, så er det vigtigt, de sætter ham op imod en, hvor han så i det mindste får nogle gode kampe, og det synes jeg faktisk er lykkedes dem. Men Kim, ja, jeg kan godt se det fra dit synspunkt, men der hvor jeg er i tvivl, det er, når du har en, der har pillet bæltet af Roman efter så mange år, hvor han har haft det, så har du altså også en pligt til at sørge for at få ham til at se bedre ud, end de har gjort med Cody lige nu. Det er det, jeg forventer af WWE, og det er det, jeg forventer af Triple H, for jeg synes godt, vi kan tillade os at have nogle lidt større forventninger til Triple H, end det, han har leveret indtil nu. Jeg siger ikke, det kan klares, og der er masser af tid endnu. Lige nu havde jeg bare ønsket mig noget mere. Og det er der, hvor jeg står i forhold til det. Altså, jeg er godt nok tilfreds, som det kører. Altså, igen, man kan jo ikke lyve sig fra, enten det kører på skinner for WWE lige for tiden, ikke? Og Cody sælger merch som ind i helvede. Så, altså, der må være nogen, der godt kan lide den måde, det kører på, kan man sige. Det er der ikke Så, nogen tvivl om. og igen, efter kampen kom Bloodline jo ind, så det ligesom ligger, nu er det ligesom ved at være derhen, hvor nu begynder der at ske lidt, som man siger, ikke? Altså, nu kan der komme lidt spændende ting. Jo, der er jeg så også, der kan man jo Og sige. forresten, jeg ved godt, hvad AJ Styles skal. Jeg hørte, han skulle til, hvad hedder det, Noah i Japan. Ja, det På er det rigtigt. shows dernede. Så det må være hans næste ting, går jeg ud Ja, fra. jamen det er jo egentlig ret spændende, Kim, det der med, der sker. De er godt ude omkring sig nu. De har også haft fat i Bloodsport, Josh Barnetts promotion også, så der begynder jo at ske nogle ting rundt omkring, og de begynder også at se fornuften i at arbejde sammen med andre. Og det synes jeg bare gør. Det har de jo gjort før. Problemet er bare lidt, at jeg synes tit, så var det ikke så lang tid. Altså, så er det sådan en eller to, og så er det ligesom slut, og så hører man ikke en skid mere om det. Altså, hvis de skal have noget samarbejde med nogen, så håber jeg også, det er nogen, de ligesom laver noget samarbejde med, ikke? Og så skal de jo også gøre noget, fordi altså, jeg kender ikke den eneste fra Noah Nej. japansk wrestling overhovedet, som jeg kan ikke nævne et navn derfra overhovedet. Så altså, det er Nej. jo bare, hvad får de ud af det? Altså, anden de måske kan komme ind på det japanske marked. Det er nok det, de ligesom vil bruge det til, har jeg på fornemmelsen. Ja, eller test ham af i forhold til at signe ham til WWE. Der tror jeg ikke, de behøver at smide WWE-stjernen ned for det. Altså, det kan de sgu godt selv finde ud af. Det kan de nok godt, men man kan aldrig vide. Men ja, Bloodline er sat i spil nu. Pilen peger i hvert fald frem mod et eller andet til SummerSlam. Hvad det bliver, hvem Cody Rhodes skal have hjælp af, skal han op mod Solo alene, eller hvad skal han, det kunne man godt forestille sig. Ja, eller hvem vinder Money in the Bank, for der skal Solo eller hvad med i? Skal han ikke det?
Jo, det kunne sagtens. Kunne jo Ja, være det ved jeg ikke. en spændende brik der. Altså, der er mange, der kan vinde den Money in the Bank selvfølgelig, og jeg vil sige, der er nok andre, der kunne bruge den end Solo Sokoa, men altså, det er da et stærkt navn at smide ind, når han nu ligesom er head of the table. Ja, og Kim, det vil jo give Solo give ham noget relevans at have den kuffert. Ja, men han trænger jo også til et eller andet, kan man sige, ikke? Ja. Fordi, ja, altså, jeg kan jo sige, at han har jo, altså, vundet nogle kampe og tabt nogle kampe, men jeg kan jo ikke sådan huske noget stort, han ligesom har lavet, vel? Altså, jeg synes også, han mangler at levere et eller andet, hvor man Han kan har sige, okay, brug moment, uden ja, han tvivl. har brug for et eller andet, der gør, hvor han viser nu, at han lige steppet et par trin op, fordi det skal han, hvis han skal være med i det her. Uden tvivl. Men Kim, lad os runde den af her. Første kamp, vi skal videre til den næste. Den er jeg godt nok spændt på at høre din holdning til. Vi skal til en Triple Threat Tag Team Women's Championship match, eller hvad man nu kalder den. Vi har tre tag teams. Vi har det første, Zoe Stark, Shayna Baszler. Vi har det andet, Alba Fire og Isla Dawn. Dem kommer vi tilbage til lige om lidt, Kim. Og så sidst, men ikke mindst, champion. Så mesterne, Jade Cargill og Bianca Belair. Men Kim, du har jo et rigtig, rigtig indgående kendskab til et af de her tag teams. Kan du ikke fortælle vores lyttere lidt om, hvad det er for tag team, og hvad det er for noget kendskab, du har lige netop til de her to wrestlere? Jamen altså, de to skotter har jo været i Danmark og kæmpe. Alba Fire, tagteamet, jeg faktisk med i en kamp i Randers, og hvad hedder hun? Isla Isla Dawn? Dawn. Ja, var på, hvad kaldte vi det, Ragnarok, et Ragnarok show, vi havde sammen med CCW inde i København, hvor hun havde en kamp mod Elena Morgenstjerne, så de har jo begge to været i Danmark og kæmpe. Og især Alba Fire, hun var, ja, en vild lille pige, dengang jeg lærte hende at kende. Fordi hun ville bare gerne lave nogle vilde ting, og jeg så hende engang tage et suplex på en trappe, altså ned ad en trappe, hvor de landede på trappetrinene, hvor jeg bare tænkte, hun var jo ikke andet end, jeg tror hun var 17 år dengang, eller sådan noget, og hun var ikke andet end skin og ben. Og jeg tænkte bare, au, for satan da. Ja. Det må have gjort ondt. Så hun kunne godt lide, og jeg sagde faktisk til hende, jeg tror faktisk, jeg har trænet hende 2-3 gange også på nogle seminarer. Jeg sagde faktisk til hende, at jeg synes, hun skulle overveje, om hvor de her vilde ting, om det var virkelig var det, hun ville gøre. Fordi så sagde jeg, så kommer du altså ikke til at wrestle ret mange år. Og om hun har hørt efter, eller hvad hun har, men altså, hun er så selv kommet rimelig langt, kan man sige. Og efter kampen så man jo faktisk, at hun gik ud og kyssede hendes kæreste. Ham har jeg også haft på træningsseminar og været på mange wrestling shows med. Så det er jo meget sjovt, når det sådan er nogen, man kender lidt. Jamen, Og uden tvivl. ja, og hun har faktisk også overnattet hjemme ved mig her sammen med nogle andre skotter. Så hun er en sød lille dame, er hun jo så nu, eller en kvinde. Ja. Men vældig, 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 vældig sød. Og flink og helt nede på jorden. Så jeg kunne godt unde hende ja, den her sejr, som det så meget, meget overraskende gik hen og blev. Det havde jeg ikke lige set på nogen som helst måde. Men Kim, det tror jeg egentlig ikke, der er mange, der havde Nej, forudset det her. heller ikke. Det tror jeg heller ikke. Men det giver jo god mening med, at vi havde jo diskuteret tidligere, at der var en skotte eller nogle skotter, der skulle vinde. Ja, men Og det her, det, det var men nok så det med bare at ikke være lige nederst dem. ned. Nej, det var nok det med, at jeg var sat nederst. Sådan rent procentmæssigt, men ja. Ja, fordi Kim, selve kampen var jo ikke nogen stor oplevelse. Nej, det var lidt en, kan vi godt kalde det en clusterfuck, en masse. De ville meget mange ting, men jeg synes mange af dem virkede, Isle of Dawn, eller hvad fanden hun hedder, Ja. virkede meget nervøs, synes jeg. Det var ligesom hun kom for sent til rigtig mange ting, især i starten. Og så synes jeg, de havde for meget fart på i forhold til, hvad de kunne følge med. Men det er jo også tit, hvis man er nervøs, så sætter man farten op inde i en wrestlingkamp, og så har man jo med, at så kommer fejlen også, fordi man så gør det for hurtigt. Så ja. Men Kim, det er også altså
Lad os vende tilbage til de, der var en del budgets fra Jade Cargill. Lad os vende tilbage til nogle af dem om lidt. Men det, den måde, det jeg undrede mig over, hvis du kigger på selve opbygningen af den her kamp, det var den der fuldstændig crazy dominans for Bianca Belair til at starte med, altså hvor hun bare manhandler alt og alle i den ring. Fuldstændig. Ikke? Altså hun var meget dominerende i starten. Ja, men jeg tror, du skal se Jade Cargill og Bianca Belair som en, hvad skal man sige, Road Warriors tag team i 80'erne. Ikke? Altså det er sådan to store nogen, hvor de andre altså skal være to for at kan klare dem. De kan ikke klare dem one on one. Og det var ligesom det, det slog over i. Jamen da hun er domineret, så fandt de andre, de var nødt til at holde sammen for ligesom at kunne få overtaget, og så kørte det lidt mere jævn ud efter det. Men ja, altså jeg bryder mig heller ikke om, altså jeg kan selvfølgelig godt se Bianca Belair mod for eksempel hvad hedder hun, Alpha Fire, ikke? Altså der er jo nok 25 kilos forskel, ikke? Og det er jo nærmest en muskel, ikke? Så jeg kan jo selvfølgelig godt forstå, at hun, de kan ikke gå ind og lave en helt lige jævnbyrdig kamp. Men altså, det er jo heller ikke et godt tegn, især når man så taber bagefter, at man har kunnet manhandle dem så meget, man kunne, og så alligevel ikke kunne vinde over dem. Så det synes jeg, det skal man også lige tænke lidt over, inden man laver sådan en kamp her. Ja, det er jo som om, at, og det var måske det, der også gjorde hende så nervøs, Kim. Det var som om, de ikke helt havde tillid til, at Jade Cargill skulle særlig meget ind i ringen. Nej, men jeg tror ikke, der er nogen, der er i tvivl om, at hun er den, der er svagest og rent wrestlingmæssigt. Men igen, den kære Jade Cargill gør det heller ikke nemt for sig selv, fordi hun sagt, gør det meget mere simpelt. Der er ingen grund til, at hun skal ud, og, men det er ligesom hun har fået sikkert at vide eller læst på nettet, at hun kan ikke wrestle, så vil hun gerne ud og bevise, tror jeg, at det kan hun. Men i stedet for bare at gør det du kan. Hun skal gøre det simpelt. Pump kick, jaded, ikke alt det der andet, og et par clotheslines. Nej, fuck det, altså hun kan sagtens lave nogle andre ting også, men altså der er ingen grund til, at hun forsøger at lave springboard, altså det hun skal for stor til. Lad de små gøre det, altså så gem det til en gang, hun skal have en stor kamp, og så fyre det af der, så altså det gav jo ingen mening at lave springboard for hende her, altså. Nej. Det synes jeg ikke. Altså det gør ikke kampen bedre, det gør det ikke, igen, risikoen for at lave fejl, for at det kikser, er for stor i forhold til, hvad hun vil få ud af, hvis hun har ramt det. Men du kunne også se på et tidspunkt, Kim, så det ud som om, hun faktisk var flad, da hun forsøgte at lave et pumpkick, hun nærmest, hvor hun ikke kunne løfte benet, næsten så det ud som om. Jamen det er igen, lige snart man har nerver på, og man gør det hurtigt, og man går op i fart, jamen så mister man også, hvad skal man sige, alt energi, og så videre, og så videre. Så altså, det er bare igen en typisk tegn på, at sådan skal man bare ikke gøre det. Nej, jeg synes også, altså sådan en som Shayna Baszler og Zoe Stark blev brugt alt for lidt i den kamp. Altså det var jo mere eller mindre bare dem, der var kastedukker også. Altså det var altså, Shayna Baszler, synes jeg altså også, hun virker lidt tung i røven efterhånden. Jeg synes ikke helt, det virker. Hun er ikke helt på det niveau, hun har været før i hvert fald, synes jeg. Nej, det virker som om, der er hun også, altså med at hun ikke bliver brugt så meget, så selvtilliden også blevet pillet lidt af hende. Hun virker jo ikke rigtig som trussel mere, som hun har gjort tidligere. Nej, og igen, jamen, jeg forstår ikke, hvorfor skulle den her kamp være med tags? Altså, det giver heller ikke så meget mening. Altså. Jeg synes, det var en lidt mærkelig kombination, og jeg bryder mig heller ikke om, når man vinder en titel, så taber man også en titel. Det her med, at det ikke er champs, der bliver pinnet. Det synes jeg, det virker lidt fæsen, så der er jo ikke nogen, der tager den her titel skift. Nej. Alle sidder bare og tænker, nej, dem tager de snart igen, ikke? Jo, for der er heller ikke blevet bygget op til, at de eventuelt skulle have en chance for at tage de titler. Nej. Så det var bare en masse rod, Kim. Det var rod. Ja, de får sikkert et titel forsvar mod Shayna Baszler og så videre, ikke? Ja. Og så får de måske lov til at vinde på kamp, og så, ja, så er det videre i teksten. Så bytter de til SummerSlam eller et eller andet igen, ikke? Jo, sikkert. Altså, men overraskende, det var det. Jeg har ikke noget mod overraskende, fordi jeg sad der godt nok og tænkte, shit, dengang... men det er jo bare den måde, det var sådan meget tilfældigt. Ja. Igen, der var jo ikke nogen, som vi også snakkede om predictions, der var jo ingen historie op til kampen. Altså. Nej. Den manglede meget. Den manglede rigtig meget. Det var ikke en... Det var
det var lavpunktet, synes jeg. Ja, Det det var var den det. dårligste kamp. Det var det helt Uden, sikkert. altså, den var rigtig skidt, den her. Ja, Og det var ikke noget. det... Der var ikke noget at skrive hjem om. Nej. Så skal vi til den næste kamp, som jeg jo har teaset lidt for. Jeg synes, var tæt på at være en af de bedste kampe på kortet. Det var en championship-kamp mellem Intercontinental Championship, er det vigtigt at sige her. Den gode Sami Zayn mod Chad Gable. Og det, der er vigtigt her, det var jo, at Chad Gable havde jo sine to protegerer med i form af Otis og Maxime Dupri, som Samantha Irvin plejer at kalde hende. Ja. Det var jo lidt en anden kamp, vi fik her. Det var jo en rigtig wrestling-kamp, de lagde ud med. Den var rigtig, rigtig god, synes jeg. Masser af lækker chain wrestling, Kim. Det var jo fantastisk switch, den måde, de switcher rundt på. Et dropkick for Chad Gable. Fantastisk lavet på et tidspunkt, synes jeg. Han, altså, den måde, han arbejdede på. Altså, der er jo ingen tvivl om, at Chad Gable er super, super dygtig wrestler. Ja, og jeg synes, han har fået det kant, han har manglet nu. Han er lidt et røvhul. Altså, han er lidt et røvhul, ja, og han... Det virker som om, det er kommer naturligt, og det virker som om, det er ham, eller hvad skal man sige. Det virker ikke som noget, der er blevet skubbet over på, om nu skal du opføre dig sådan. Altså, han virker som et dumt svin, for at sige det rent ud, ikke? Jo. Og det er jo pisse godt ud, solbrændt, fed. Ja. Hans gear, normalt er jeg sådan, jeg går ikke ret meget op i, hvad gear de er på. Men jeg synes godt nok, Chad Gables gear her, det var eddermame, det var topklasse. Ja, og I selve kampen... forhold til Sami Zayn, som bare er det mest dødssyge gear på, ikke? Sami Zayn, han ligner, altså det er det, der er så fantastisk med ham, han ligner sådan en, man nærmest har hivet ind fra gaden. Jeg så det med min kære kæreste Mette, og vi har jo lige været i Sverige, hvor Sebastian Dage også var med. Og de sagde, at det er bare en forvokset udgave at kigge på Sebastian Dage, fordi de har det der røde skæg og røde hår, der bare stritter ud over det hele. Og, ja. Ja, og det var ikke, det, jeg vil lige sige, det var ikke positivt, men det var i hvert fald ikke ment som et, det var kønt i hvert fald. Nej, men Kim, der er ikke nogen... Jeg har lige en ting her, jeg lige skal sige. Ja. Nu kan jeg jo huske, der var du lavede den kære podcast med den kære Christian fra Bodyslam, hvor han jo sagde, at det kunne være helt vildt fedt, hvis der var en wrestler, der havde været i Danmark, og sådan en wrestler, som måske var i main eventen til WrestleMania, så kan han jo lige kigge her i den her kamp, at det har der jo ligesom været allerede. Så han er lige 10 år bagefter, den kære Christian fra Bodyslam. Ja, men det er jo, det må jo tage til efterretning, så må man sige, så er der i hvert fald mulighed for, at det kan ske en gang til. Nok ikke med en tysker fra New Japan, nej, det tvivler jeg godt nok. Nej, men lad os nu se. Det er mit bedste bud i hvert fald kunne være Michael Oku. Han er fantastisk dygtig. Jeg aner ikke engang, hvem er. Nej, det ved jeg godt, Kim. Der er mange wrestler, du ikke aner, hvem er. Men, nej, det synes... jeg booker som regel kun dem, der er gode. Ja, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Det er derfor, der... Ja, det er derfor, der er så mange i WWE, jeg har booket. Ja, det er godt, Kim. Det er godt, du kan klappe dig selv lidt på skulderen. Kim... Hvis vi nu går tilbage til kampen, inden du går helt i hak, var det den rigtige vinder, og blev det bygget ordentligt op, og hvordan fungerede Otis og Maxime Dupri uden for ringen? Jeg synes, de kørte rigtig fedt, og jeg synes, det var rigtig fedt, den der uden for ringen, hvor Otis og Dupri står lidt med ryggen til, og så, hvad hedder det... Chad Gable bliver smidt over og laver en chop block på den kære Dupri, der bare med hendes benskinne der, sælger den godt, og Otis, der bare bliver sur, ikke? Altså, der var nogle sjove ting og nogle rigtig gode spots i den, synes jeg. De gør det ikke, igen, jeg synes ikke, de gør det sværere, end det behøves at være, men de sørger for at få det her bygget videre igen. Altså, den her kamp er jo egentlig bare, meningen skal være en kamp, der bygger videre på det her med Otis og Chad Gable og Sami Zayn. Jeg lå så også mærke til, at Sami Zayn sagde til Chad Gable, da han var på vej ud af ringen, det er slut, du får ikke flere kampe. Så det er jeg så spændt på at se, om det bliver rigtigt, fordi jeg har ligesom på fornemmelse, at der kommer en kamp mere. Jeg ved det ikke, men det synes jeg ligesom... Jeg mangler lige sådan en sidste kamp. Men Kim, så kan vi jo lege med den. Chad Gable tager Money in the Bank og casher ind på Sami Zayn. Måske, men altså igen, hvem fanden vil tage, hvis man har Money in the Bank, så synes jeg ikke, man skal cash ind på,
mindre titel, så tager man sgu chancen og prøver det på en world title. Ja, men jeg siger bare, hvis nu du skulle skabe noget troværdighed om, at han gjorde det. Altså, jeg tror, altså troværdighed, det tror jeg ikke bliver noget problem for sådan en som Chad Gable, fordi jeg synes, han har det han her med, står at et rigtigt sted. Ja, man kan godt pjatte lidt og være sjov, og det har han jo vist, han godt kan finde ud af, men han kan også hurtigt blive seriøs og virke farlig, ikke? Jo, absolut, absolut. Altså, uden jeg har ikke lyst til at sammenligne ham med Kurt Angle, men han har jo lidt det her, ligesom Kurt Angle, han kan godt køre lidt fjolle-fjolle, men man kan også godt se, når han kører seriøst, så tænker man, okay, det kører jeg med det samme, ikke? Så kan det godt være, at han fjolle sidste uge, men nu er han seriøs, ikke? Jo, og så fungerer det, som du selv siger. Det var også et kæmpe ros til det skotske publikum i forhold til at på være en stor medspiller i den historie, der blev fortalt i den her kamp, i form af, at de sang til Otis flere gange. Ja, altså jeg glæder mig til at se, hvad de finder på med Otis. Jeg synes, han er ganske, ganske underholdende. Altså, og jeg synes også, han er en udmærket wrestler. Han kunne jo sagtens unde noget mere tid. Og igen, det er jo lige meget, om han vinder eller taber. Jeg synes, det virker som om publikum stadigvæk godt kan lide ham. Man kan lige meget, hvad de gør med ham. Jo, men han har en stor stjerne ved publikum. Det er der ja, ikke nogen tvivl om. Han godt fortjener et eller andet, ja. En eller anden feud. Og hvis noget med Chad Gable her og det hele, det skal, jeg tror, det bliver godt. Eller det skal nok blive godt. Det virker som om alle er... Igen, det kører både i Skotland, men de er også vilde med det i USA. Ikke? Så det virker som om, at det er hele vejen rundt. Det er en god, universal underdog master og apprentice historie her, vi ja, har. Ja, lige præcis. Og igen, de gør det ikke sværere, end det er. Altså, det er jo ikke, fordi de har opfundet noget fantastisk nyt her, men de kører det stille og roligt, og de får det til at fungere. Det er både godt af dem, der har hvad skal man sige, skrevet det, fundet på historien, men også dem, der udfører det, gør det fantastisk. Absolut, absolut. Og der er ikke nogen tvivl om her, det er en future, jeg glæder mig til mellem de to. Fordi den har et potentiale til at få fortalt en god historie. Jamen også det her med, at de sangskab, igen, de kan komme lidt væk fra den og lige have et par kampe, og måske en lille feud, mini-feud med nogle andre, men også stadigvæk hurtigt komme tilbage til den her feud, ikke? Ja, jamen, den er nem at komme tilbage til. Ja. Der er ikke noget der overhovedet på nogen som helst måde at være bekymret for. Altså, så jeg synes, vi må bare sige, fantastisk kamp, høj intensitet, god kæde wrestling, en stor præstation af begge to. Sami Zayn kan bare levere. Jeg synes, det var fedt, den der, hvor han laver, hvor han hopper op, og så skal han til at lave et dive ud af ringen, men så hopper han lige tilbage i ringen. Det ser sgu meget godt ud. Ja, det er fint. Det er igen, og Sami Zayn ligner slet ikke en, der kan gøre sådan nogle ting. Vel? Nej, det han overrasker. Han kan nogle ting, Sami Zayn. Ham skal man ikke undervurdere. Så skal vi til den anden kvindekamp på kartet, den gode skotske kæmper Piper, kvindelige kæmper Piper Nevin mod champion Bailey. Ja. Og der havde man jo troet, Kim, der sad jeg jo og troede, at Piper Nevin ville få et større pop, end hun fik. Det var jo Hey Bailey, der kørte for fuld musik der. Ja, og igen, det overrasker ikke mig, fordi altså, igen, dengang jeg var over til Money in the Bank sidste år, altså, der var Bailey jo heel. Men altså, folk gik fuldstændig amok. Altså, det var, hun blev behandlet som en af de største faces. Jeg tror, det var på SmackDown, jeg så hende, ikke? Ja. Det var lige meget, hvad hun gjorde. Altså, hun forsøgte virkelig nærmest at være kedelig, men de var fuldstændig ligeglade. De skulle bare synge med det der, hey, Bailey, eller hvad fanden det er, de synger. Ja. Altså, hey, Bailey. Ja, lige præcis. Så det var ikke overraskende for mig. Men ja, jeg havde også regnet med, at de måske holdt lidt mere med Piper Niven, men altså, ja. Jeg synes, når det er sagt, Kim, så er det ikke en stor wrestlingkamp, men det er en af de markant bedre kampe for Piper Niven. Jeg synes faktisk, hun leverer noget af det bedste, jeg længe har set fra hendes side. Ja, men jeg synes faktisk også, det er den bedste, jeg har set med Bailey siden WrestleMania. Ja, og det jeg synes, der egentlig er ret imponerende med Bailey, ikke? Hun fungerer utrolig godt, og den måde kampen var bygget op, de store spots, der kom, fik de arrangeret på en måde, så det ikke var sådan, at Bailey skulle til at begynde at løfte eller lave noget med Piper Nevin i den forstand, at det var nogle bombs, der blev taget fra rebet, hvor de egentlig fik positioneret sig ganske fint. Ja, jeg vil sige, at Piper Nevin gav sig i hvert fald fuldt ud. Hun bombede, da hun tager det der
Bailey to Belly fra anden rebet, altså da ja. hendes ud, det lander, du ved, hun får bare det der piskesmæld der, der tænker bare, den kommer du til at mærke i morgen. Ja. Også på selve afslutningspinden, der bomber hun godt nok også nærmest lige ned på hovedet. Ej, den var en brutal kamp. Ja, altså, jeg synes bare, at Neven, hun gav sig i hvert fald fuldt ud og ligesom viste, hende kan vi godt bruge i nogle andre kampe også, ikke? Jo, hende kan man godt bruge noget mere, synes jeg, hun fik vist, hvis hun kan holde det niveau, hun fik vist her. Ja, men det kan hun. Det er jeg ikke i tvivl om igen. Hende har jeg også mødt i Skotland. Sindssygt sød menneske. Jeg er ja, næsten for rar til wrestling, som jeg nogle gange kalder folk. Simpelthen bare sød ude backstage, tog sig af alle og var sød ved alle og snakkede med alle. Hun er bare en sød kvinde. Der altså ja, så hende kan jeg i hvert fald godt unde, at hun får noget mere tid. Men det er også derfor, Kim, at man skal ride lidt videre nu, hvis man skal booke hende rigtigt fra WWE side på det momentum, hun faktisk skabte selv i den her kamp. Helt sikkert. Men altså igen, jeg synes jo faktisk, hende og Chelsea Green har et fedt tag team. Jeg har ikke noget mod at se dem som tag team. Men det gør jo heller ikke noget engang mellem at bruge dem som single wrestler. Men jeg synes, de har en fed altså kemi sammen også. Jeg synes, dem skal de holde sammen. Igen, hvis de gerne vil have nogle tag teams, jamen, så hold de to sammen. Præcis. Præcis. At det vil give god mening, men som du siger, også bruge dem fra tid til anden som single wrestler. Ja, ja, det synes jeg, det kan de. Piper Nevin fik vist rigtig fint. Helt rigtig vinder af Bailey, hun tager den. Det er der slet ikke nogen tvivl om. At nej, det var altså, den helt rigtige. Den var jeg net, altså, ja, den følte jeg mig lige så sikker på, som, men jeg må da indrømme, at da tag team titlerne skiftede, så der lige før jeg begyndte at tænke, shit, tager alle skotter nu bælter, eller et eller andet, ikke? Jo, man kan da godt sidde med den og tænke den. Men Kim, jeg tænker også, nu skal vi til main eventen. Den, vi havde nogle forventninger om. Damian Priest, Drew McIntyre. Ja. Altså det eneste, der var lidt øv, det var, at han ikke kom ind til Broken Dreams, hans gamle hitsang. Drew. Altså jeg kan ikke engang huske hans gamle sang, så don't care. Men fed entrance alligevel. Det er den. Altså der var ingen tvivl om, hvem publikum holdt med i hvert fald. Det selv ikke engang Cody kunne følge McIntyre. Det var vildt. Det havde godt været mærkeligt, hvis han kunne det, ikke? Men altså, ja. Det må have været en fed oplevelse for den kære Drew her. Men Kim, tilbage til kampen. Hvad var det, vi fik her? Fik vi den main event, som vi forventede? Leverer Damian Priest som en champ? Og hvad synes du om den interference, der kom? Altså, jeg kan godt lide... jeg vil sige, selve kampen foregik egentlig mere eller mindre, som jeg nok havde forestillet mig. Jeg havde så bare regnet med, at det var, at Judah ville have vundet. Så de tog lidt røven på, eller de tog røven på mig der. Og jeg synes, det kræver nogle store nosser at lade den kære Drew McIntyre tage for anden gang i Clash at the Castle. Ikke? Fordi, ja, det er modig booking, vil jeg sige. Hvordan fungerer Damian Priest? Fordi det er jo lidt interesseret. Fungerer han som champ? Nu har vi haft den her, nu har han haft bæltet det. Jeg synes, han gør det glimrende. Altså, jeg synes, det er fedt at se igen, ligesom i gamle dage, to store gutter, som bare leverer. Altså, jeg ved ikke, hvor meget Priest kom til skade med, da han også forsøgt at hoppe ud af ringen. Fordi lad os lige snakke om den. Og jeg er ret sikker på, at det har nok ikke været super behageligt for hans knæ, ben, hvad det nu end har været, han har sat. Altså, da han sidder fast der, ikke, der tænker jeg, oh shit, ikke? Altså, Men nu så jeg det jo så et par dage senere, så jeg tænkte, jeg havde ikke hørt noget med vilje om, hvad der skulle ske, og jeg tænkte, hvis der nu var sket noget alvorligt med hans ben, så havde man nok ikke kunnet undgå ligesom at få det at vide. Men så vidt jeg ved, at jeg ikke helt sikker på, hvor slemt det er endnu, trods alt. Men det kunne have gået grueligt galt. Og jeg tror faktisk, han er svært ved at komme ud af den igen, ikke? Jamen, det havde han også. Ja. Jeg synes egentlig, Drew, det var du også inde på, Kim. Vi var snakke før showet her. Drew, han kom egentlig, han håndterer den egentlig ret godt. Altså, ja, han skynder sig op og vil hjælpe ham. Det kan man lige tydeligt se. Han er bare på vej hen for at hjælpe. Så tror jeg enten dommer eller priest får hurtigt sagt til ham, jeg er okay, kør videre på mit ben. Du ved, ja. De får det, og så kører Drew op og begynder at
Men det er Ja, også så nu, der man arbejder skal han. hjælpe ham fri, jo ikke? Fordi så man går nok også ligesom får råbt ud, jamen jeg kan jo ikke vinde titlen, hvis han hænger her. Og det har han jo ret i. Ja. Og Så det de var en kan... god måde at ligesom at få publikum til at forstå, hvorfor. Lige præcis. Og ja, jeg synes faktisk ikke, de kunne have reddet den situation meget bedre, end det de gjorde. Det var super professionelt og Nej. flot gjort. Og igen kom kommentatoren også med til at ligesom at få den reddet ud, ikke? Men jeg er ret sikker på, at han havde ondt i hans ben resten af kampen. Ja, det synes jeg også godt, man kunne fornemme. Ja, men igen, han skulle have Men... solgt lige meget hvad, så nogle gange er det svært at, jamen, hvad sælger man? Er det rigtigt, eller er det... Altså, jeg vil sige det sådan, hvis han ikke havde ondt, så gjorde han det eddermame godt i at sælge det ben. Og havde han ondt, jamen, så synes jeg, at han kæmpede sig rigtig flot igennem. Så lige meget hvad, så... Ja. For mig viser det her også, at Damien Priest er klar til at have det spot, han havde. Okay. Det synes jeg i hvert fald. Hvad synes du så om du. Han kom ind som dommer. Den gode CM Punk. Nu kan vi lige så godt spill the beans. Jamen altså, jeg sad jo egentlig bare og ventede på, at han ville komme ind og lave et eller andet. Jeg havde ikke lige set, at han skulle komme ind som dommer. Men jeg ved egentlig ikke rigtig, hvorfor, men jeg lavede faktisk ikke lige mærke til det, den måde, de optog, at det lige var ham før. Altså, så kunne jeg godt lide at tænke, hvad fanden, det skulle være noget mærkeligt tøj, den der dommer har på. Ikke? Og så kunne jeg selvfølgelig så se, at det var kære CM Punk. Men jeg synes egentlig, at afslutningssekvensen var fin. Jeg synes, det eneste, der lige var lidt dårligt, det var... Jeg kunne godt lide, at CM Punk satte sig op og gav Drew de to fingre. Du ved, ligesom han sagde, det var to. Men du ved, det var også samtidig en sviner på i England, ikke, at give de der to fingre. Så den synes jeg var ganske godt fundet på, at han kunne, han ikke bare viste almindelig 20 count. Men jeg synes, måden på, at de kom over i hjørnet, det virkede sådan, ligesom Drew bare gik op, kiggede lidt på hinanden, så bakkede han bare op i hjørnet og fik et spark i skridtet. Den var ikke så super godt. Nej. En ting, synes jeg. Men altså, Nej, det er små ting. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, der var så mange andre, der enten de tænkte, shit, nu bliver han screwed, de skotske tilskuere, ikke? nej. Ja, Men man kunne godt høre på dem. Der blev ja. al luften suget ud af Ja, arenaen. det gør den. Det gør, der var de godt klar over, at det er ikke godt, det her. Der blev meget, meget stille. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet noget, altså Kim, hvor man bare følte, al energi blev suget ud af den der arena. Ja. I en eller anden forstand. Så Men ja. altså igen, jeg synes både Drew McIntyre og Damian Priest, jeg synes, de leverede på højt niveau her, og jeg synes, de var gode. Ja, men det var en ganske god kamp. Drew, han får i hvert fald en grudge match med CM Punk. Jeg glæder mig rigtig meget. Altså, jeg har aldrig været vild med CM Punk, men det her, det er faktisk den første gang, jeg glæder mig til at se ham, hvad han skal lave. Jamen også, men Kim, bliver også kæmpe forventninger til den kamp. Det er jo ikke sådan en, hvor man kunne, jeg vil sige, man skal lave en stor kamp med de to, og ikke bygge den op med flere. Jeg håber, at Drew i hvert fald minimum får en sejr over CM Punk. Ja, skal det være den sidste eller den første? Ja, det er lidt tvivl om. Det kommer jo an på, hvor lang tid har han skrevet en kontrakt, var jeg lige ved at sige. Men Kim, Har han lavet okay. en, har han lavet en 5-årig kontrakt, jamen så er det jo meningen, at de vil satse noget på Drew McIntyre. Så skal han jo næsten vinde over CM Punk, men... Men kan CM Punk tage hans første feud, som det jo stadigvæk er, efter han kom tilbage, ikke? Så enten skal de køre den i rigtig lang tid og lave nogle, modsat det du siger, faktisk lave flere kampe, hvor de faktisk vinder nogle stykker hver, og så den ender i et eller andet, hvor man tænker, nå ja, men altså, nu har de alligevel vundet, altså de har fået så meget ud af det begge to, hvis de kan finde ud af det, så er det egentlig ligeglad, hvem der vinder den sidste. Jamen, spændende, Kim. Gode betragtninger. Jeg er overordnet enig. Jeg synes bare, det er ærgerligt med, at du ikke fik den. Det er jo fint nok i forhold til feuden. Det gjorde bare lidt ondt på mig. Jeg har kæft, jeg følelse med Drew. Jeg er så Til gengæld meget ondt ham. så viser de jo også, at de har nogle større tanker med Damien Priest. Ja. Hvis han har tabt den her, så er hans titel reign også været en fiasko. Ja, det havde han. Nu er han deroppe, og nu har han altså også main eventet. Han har haft faktisk to gode titelforsvarer, ikke? Altså, som ikke har nogen på nogen måde, man kan sætte en finger på. Og så er det måske også god og ligesom alt efter hvem der vinder Money in the Bank,
Og pille den af Priest måske. Ja, jeg tror mere, det bliver den kære Gunther. Ja, han har jo også et title shot. Jeg tror, at SummerSlam, det kan blive endestationen. Ja, for Priest mod Gunther. Ja, og så har de altså Gunther, Priest, McIntyre, CM Punk, og så måske ham, der er Money in the Bank. Ja, der kan man godt køre frem til WrestleMania, synes jeg. Det kan man, så er der masser af potentiale der. Og jeg vil ikke have noget imod, hvis de kunne, for en gang skyld, så vil jeg sige, hvis man har lidt nye, unge navn, der lige trænger til lidt, jamen så lav et par titelskift. Ja. Sådan alle ser seriøse ud, og alle man ved, at når de her møder hinanden indbyrdes, jamen man ved aldrig, hvem der vinder. Det synes jeg godt, man kunne lave. Men Kim, så kunne du gøre det lidt til en hot potato bæltet, altså så du får en masse skift frem til, så de alle sammen måske piller lidt bælterne hinanden på kryds og tværs. Lige præcis, fordi jeg tænker også, hvis Cody ikke har, hvis han ikke skal tabe det, altså så synes jeg, det skal så han den nok anden, ikke. Nej, og så synes jeg godt, den anden titel måske kunne skifte lidt hænder. Jeg siger ikke, den skal skifte 5 gange eller sådan noget, vel, men måske lad os sige 2 gange op til WrestleMania. Ja, absolut, absolut. Jeg synes, vi går en spændende tid i møde, Kim. Money in the Bank lige om lidt. Det bliver rigtig, rigtig spændende at se, hvad de gør der. Der er ikke udnævnt nogen, der er med i selve hovedkampen endnu, vel? Eller hvad? Nej, jeg tror, der er et par stykker, der har sagt, er det ikke Jey Uso, jeg mener, han er med i Money in altså, the Bank. Der kommer i hvert fald nogle stærke, en flot videopakke med ham også, og ham. Jeg har lagt mærke til de her videopakker, der kommer imellem, hvis de ikke er på shows, hvis de får en fed video, så er det ligesom også, det er næsten bedre, end at have en kamp, tror jeg. Ja, det er det. Han fik en pænt fed video igen. Ja, det synes jeg. Ja, så alt i alt, Kim, det var et godt show, ikke fantastisk. Vi havde nogle op- og nedture, og det er jo... Altså, jeg synes godt, der var en dårlig kamp. Jeg synes, resten de var fint. Ja, jamen, det er rigtigt. Den var så også til gengæld rigtig dårlig. Ja, det var ikke noget at skrive hjem om. Det var ikke godt. Men Kim, tak for din tid, og det får mig jo bare til at henlede med en lille kommentar herfra, som vi altid slutter vores fantastiske podcast af med. Til alle jer derude, husk nu, wrestling skal ses live.